Det er det inde i bussen. Hvordan sådan en her hotelbus ser ud, 6 stjernet. Jeg tror, jeg går ovenpå nu. Der er mikro og køleskab. Og seng til at sove i hele turen. 6 stjernet Danmarks Hotel. Og prøv at se toilettet. Der er bad og toilet og det hele. Ja, der er det hele. Det er jo flot. Må jeg gerne komme op? Ja, altså... Der er mange, der ikke kender konceptet, men når først har været ude og prøve det... Det er deroppe i bussen, hvor man sover, mand. Jamen, jeg har ikke mødt noget negativt endnu. Så har se, når så folk går i seng, så er det lige trækkes for. Ja, og det er simpelthen, det kører på sådan 2 stålskinner der. Ja, okay, så det er en jeres. Ja, det kan ikke falde nogen sted hen. Og det er bygget op fast, så man må køre med det. Ja, og det kan sove og alt det hele. Prøv at tænke, at jeg skulle på skiferie, sådan en her var Martin, så skulle man vist tænke lidt anderledes økonomisk, end vi gør med vores bil. Ja, det er dyrt. Jamen, den står nok med hele 5 millioner eller deromkring. Ja. Det er jo klart, det sådan noget, det vil koste. Hold da. Det er også nogle komfortable sæder, der er der, var. Hold da op. Og skærmer det hele til hver. Ja, og så er der en under hver bord, eller 220 volt. Og så er der tv til hver folk. Og der er strøm til computerne. Man kan holde en helt forretning med, siger manden. Klokken den der. Det er det foran bussen øverst. Der er så skærmen. Ej, hvor sejt. Står der noget deroppe, drenge?